Okay, lige inden den her video der starter, så vil jeg gerne lige forklare, hvad det er, den egentlig går ud på. Så mig og Anders, vi skal lave mad til Tobias. Og fordi jeg er italiener, så tænkte vi skal lave pizza. Så det, I skal se i den her video, det er mig og Anders, der forsøger at lave pizza til Tobias. Men det ender faktisk bare med at blive kaos. I den her video, så vil du se Tobias være på randen til at slå sig selv ihjel på kamera. Ja, nyd videoen! Jamen, goddag. I dag der er vi taget ud i skoven for at finde dyr, som vi kan nakke. Vi skal nemlig lave pizza i aften, så vi skal finde et nice dyr, vi kan ligesom lave om til pizza, kan man sige. Jeg er jo italiener, så det er mit speciale at lave dyr om til pizza, kan man sige. De bedste dyr, vi kan finde, det er nok rådyr eller sådan noget. Og der er lige et voice crack der. Det var der ikke. Men som jeg sagde, de bedste dyr, vi kan finde, det er rådyr. Rådyr, de laver rigtig god pizza, altså de er både gode til dejen og i stegen og ja, men nu er vi simpelthen ind i skoven for at finde et rådyr, og jeg håber lidt, vi kan finde lidt, som er dødt i forvejen, så vi ikke skal op og slås med sådan et, og så jeg ikke skal spille kugler på det, men nu er vi jo i se. Så vi ses senere, når vi har fundet et rådyr på håbentlig vis. Ja, det vi kan se nu, det er, at vi faktisk går i et åbent område her. Og det her, det er helt perfekt til at finde rådyr, fordi rådyr, de kan godt lide at være dumme i hovedet og gå rundt til nogle steder, hvor alle kan se dem. Så det her, hvis der ligger nogle døde rådyr, så er det her, vi finder dem. Altså det er jeg næsten 100% sikker på. Jamen som vi nu kan se, så har vi faktisk allerede fundet et rådyr, der ligger dødt her. Anders, kan du se rådyret? Det ligger her, og det ser ud til at være rigtig godt til at lave pizza af, så jeg tænker, at vi kan jo se, at det er højst sandsynligt allerede dødt. Men for at være sikker, så tænker jeg, at vi lige skyder det med pistolen bare en ekstra gang, så yes, nu burde det være 100% dødt. Men mig og Anders, vi tager det her dyr med hjem, og så laver vi det om til noget salamipølse eller sådan noget, eller noget kebab. Så vi ses derhjemme i mit køkken. Nå, jamen lad os sætte noget musik. Så er vi ikke lækker. Jo. Jamen Mjella. Hvad skal det her betyde? Mener du simpelthen ikke? Nej, det er simpelthen løgn. Jeg vælger aldrig nogensinde at køre i andres biler end min egen. Nej, det er simpelthen løgn. Hvad fanden gør vi så? Jeg fucking dør. Ej, legit. Ej, det er lidt lort. Jamen, nu har vi lige været ude og hente vores skovko. Vi sad fast i skoven i 4 timer, fordi at folk ikke gad at komme til os, til vores undsætning. Fordi min bil den ikke kunne starte, men nu er vi simpelthen på vej videre hjem med skovkoen. Det ligger oppe i bagagerummet, der jeg kan godt fortælle dig, den dufter rigtig dejligt heromme. Der stinker lort. Jamen det er jo også fordi, du er fra Danmark, og du ved ikke, hvordan italiensk håndværk det skal dufte, altså. Jeg kan huske, da jeg var dreng, så tog min far, han tog med ud i kornmarkerne i Firenze, og så var vi faktisk bare ude og nakke skovkøer hele dagen. Og det duftede, og det lugtede, og det smagte simpelthen så godt. Altså, du kender bare ikke Firenze, som jeg kender Firenze. Kan du forstå mig? Ja, ja, det kan jeg faktisk godt. Men det vi nu skal nu, det er, at vi skal ned og købe råvarerne til vores dej. Og så skal vi måske også købe noget organo måske i din spade. Nu kommer han, Anders. Skal du se ham? Jeg kommer. Han glæder sig bare til at fucking smage vores mad. Du skal bare ignorere alt, hvad du ser om på bagsædet. Det er... Hvad fuck? Jamen, ikke tænk over det. Hvad er det? Det er bare en... Så Tobias, glæder du dig til at se, hvad det er, vi har i tanken til dig? Nej. Du ved jo sikkert ikke det her, men jeg har jo selv lavet dejen. Det kan du ikke mene. Jo, selvfølgelig er det det. Oh my god. Det er jo rigtig italiano, og tomatsovsen den står også derhjemme og venter. Okay. Så den har jeg faktisk allerede puttet på dejen. Og kødet er i høj kvalitet, faktisk. Kødet, det er, vi har selv fundet det. Selv fundet. Vi har været ude hos en slagter, eller har vi været... Vi har været ude... Har vi været slagter? Skal man, ja, kan man sige det på den måde? Kan man jo godt sige, altså vi har... Skal vi have rottekød, er det vi er ude i, eller hvad? Nej, hvis det var en rotte, så var det i hvert fald en ret stor rotte, kan man sige. Vi har i hvert fald fundet noget kød et sted i naturen. Eller andre steder.
Og dig, der lovede mig, det ville være en helt normal pizza. Jeg troede, det ville være en normal pizza. Eller det er, en normal, selvfølgelig er det en normal pizza. Den har kød, og den har dej. Jeg synes, du skal lægge den pistol fra dig lige nu. Det er et højt, dødeligt... Jeg mener, vi har ikke pistol. Vi har ikke nogen pistol i vores... Ej, hallo, vi gik i stå ude i skoven. Du skal ikke tænke over, hvor vi var. Ikke tænke over, hvor vi var ude i skoven. Du skal sgu da til venstre. Hvorfor det? Nå nej, det skal du faktisk ikke. Hvor skal vi hen? Vi skal hjem til mig. Hvor kan du så? Jeg er så, hvor skal jeg hen, mand? Hvordan zoomer jeg? Jeg kan ikke finde ud af det her lortekamera. Du drejer seriøst på den. Hold nu kæft, mand. Ej, jeg har bare lavet min nøgle sidde i døren. Oh my god, det er fucking... Og det var det med sig låst døren. Okay, det var den alligevel. Det var den alligevel. Ja, det er godt. Så ville de jo have stoppet, hvis der kom en rum. Ja. Åh, shit. Den er låst. Du sagde, der var tomatsov, der stod klar. Jamen, det er... Åh, jeg er lige nå, jamen nu er vi jo kommet hjem i køkkenet, og nu skal vi til at lave vores pizzaer. Det bliver rigtig sjovt. Tobias er her også nu. Yes. Nå, jamen nu er vi jo selvfølgelig herhjemme, og vi skal lave pizza. Så det første, jeg gør, det er, at jeg får vores bund og vores tomatsovs ud. Så herovre vores bagklæder. Det her, det er simpelthen vores bund, som jeg har whippet op herhjemme fra. Kvalitetsdej. Det er selvfølgelig rigtigt. Det første, vi gør, det er, at vi skal have noget ost på. Det er selvfølgelig altid vigtigt. Så gør vi faktisk bare ved at lige... Så nu vil vi bare gerne have sådan dejlig meget ost på. Så det ikke bliver sådan kedeligt og nederen. Nå, nu har vi fået vores... vores ost på, og nu skal vi... Det her, det tænker jeg bliver vores fucked up pizza. Så vi skal have nogle forskellige ting på. Først, så er der nogle andre former for urter, vi skal have på. Så jeg vil tage jer med ud i urtehaven og tage... Kom, vi skal ud i urtehaven nu og finde vores urter, der skal på vores pizza. Ja. Så hvis I kommer med her... Ja, så her har vi vores urter, så jeg tænker bare, at vi samler lige et par stykker af dem. Kigger lige efter, han ikke så kigger på. Det er på derinde. Kvalitetsurter. Virkelig kvalitetsurter. Vi vælger på den bedste. Tror du, det her er nok? Ja, vi skal ikke have så mange urter på. De her er meget kraftfulde, de her urter. Det er godt, de er sådan lidt ræsermærke. Jamen, de skal vel ud i mindre dele, jo. Altså. Ja, selvfølgelig. Yes. Så har vi fået vores urter. Du kan faktisk gå ind og tjekke på dem lige nu. Det kan jeg da. Så håber jeg, at pizzaen er, hvad der skal på. Jamen, nu kommer vi simpelthen noget sådan en form for olie på. Det er vores olie, vi putter på på pizzaen. Fuck dig, Sønne. Jeg tænker, vi stiller alle ingredienserne, stiller vi herover. Jeg går lige ind og tjekker på de andre. Det er smart, at vi kan slå på noget YouTube. Yes, men det er vores krydderier. Jeg tænker, vi skal have noget... jeg står der her. Ja, den her. Den kan spice pizzaen op sådan en lille smule her. Så vi bare tager. Det er helt normalt, man kan få sådan lidt i... Hvad? Nej, det er coronavenligt. Slap dog af. Vi er med i smiley-orden. Den vender kun på rodet. Det er en del af opskriften eller hvad, som jeg gør på. Ej, det er shame. What the fuck? Jeg synes bare, du skal gå ned. Nu tænker jeg, at vores første pizza, den er klar. Ja, men nu skal pizzaen faktisk bare bages. Vi kommer tilbage, når den er færdigbagt, og Sonne, han skal smage på den. Nu må den her hun skulle da kraftedme være varmet op. Hvor lang tid? Hvor skrald er jeres oven? Hvilken verden er det her oregano? Det er oregano, mand! Hvad ikke tænk på det, mand! Hvorfor er den sort? Ikke tænk på det! Ja, det kan godt være, at Lund han var lidt rundhåndet angående... Paprika på, hvad fanden har jeg lavet? Det er cheap, eller? Så Lund, vi skulle have det der inde i køkkenet, der var, skulle være vores final på den. Du ved, det der lå der... Gør vi faktisk, det tror jeg ikke, vi har det. Uanset hvad, den skulle da klam. Nå, sådan. Det vil du gerne vide, hvad det er, vi har lavet til dig. Her der har du en dejlig pizza. Med selvladet bund og tomat. Hvorfor fuck? Og tomat, så har vi puttet noget mozzarella pizzaost på. Så
Så har jeg puttet lidt ahornsirup på. Ahornsirup? Tis selv. Noget chilipulver har vi puttet en lille bitte smule på af. En lille smule. Og så har vi hældt noget hvidvin ned i midten af pizzaen. Jeg tror faktisk, det er lige centrum. Lige centrum af pizzaen, der ligger der noget hvidvin. Uddeler smagene, og så er den toppet med græs. Så der var græs. Det var svin. Oregano. Vi vælger at kalde det oregano, det er græs. Kan du ikke fucking fikse din ovn? Jeg ved ikke, hvad der kan lide den! Fuck, det lukker af helvede til. Hvad er din første... Ja, okay. Det er din første reaktion, kan jeg godt mærke. Det er... Nå, vil du smage først? Jeg tror faktisk, at jeg sad det her stykke, det ser ikke ud til, at der er så meget chili på. Jeg tror bare. Hvor meget syre puttede I på? Ikke særlig meget, tror jeg. Jeg kan smage andet. Smager det godt? Åh, oh, god. Jeg har ikke tænkt mig at smage det mere. Det smager bare med hvidvin og sirup. Det smager bare sødt.